Det her, det har jeg glædet mig meget til. Lad os lige få nogle høretelefoner i. Som I måske har set, så har jeg deltaget i Prodigys video, hvor man kunne vende en Tesla. Og når jeg først beslutter mig for at gøre noget, så er min plan ikke at give op. Det her, det bliver en lille reaktionsvideo. Vi har fundet 11 subscribers og 3 creators, som skal dyste om en splinter ny Tesla Model 3. Og sidste mand, der fjerner hånden fra bilen, vinder den. Vi blev seriøst udsat for så meget. Er I klar eller hvad? Ja! Perfekt, mand. Så er vi i gang. Jeg tænker også, jeg spoler lidt i det her. Hvem er det test, der ligger her? Kasper, han er seriøst et af de sjoveste mennesker, jeg nogensinde har mødt. Hver gang jeg er i hans selskab, så kan jeg bare ikke lade være med at grine. Altså, der er bare ingen som ham. Hvad er det for en test? Er det din task? Nej. Der må ikke lægge ting over ved bilerne. Hvad er du med? Det er ikke min. Der er voksen bliver. Er det din? Ja, jeg har taget blæ på. Har du blæ på? Vi indså hurtigt, at det her det godt kunne tage rigtig, rigtig lang tid. Så vi gik hurtigt i gang med første udfordring, nemlig om de fik aftensmad eller ej. Hvor mange dage tror du, du holder? Ej, ham der Mikkel. Jeg tror, jeg kan holde i hvert fald en uge, fordi søvn for mig, det er ikke et problem. Nu har jeg været vågen 3 dage. Hvem deltager så i din konkurrence uden at sove i 3 dage? Det er jo fuldstændig absurd. Ej. Nå, okay, videre. Du har ikke sovet 3 dage? Jeg har ikke sovet 3 dage. Er det en smart taktik? Det må jeg jo se, om det bliver. Åh, oh, så er det mig! Er der nogen, du kommer til at savne? Ja, jeg kommer til at savne min kæreste. Vi har faktisk månedsdag i dag, jeg har glemt at sige tillykke. Det er også fint. Nå, jeg havde ikke engang forventet, at vi skulle have noget mad, så protein bare for mig, det var fint. Hvilken ting er det, du ligger på lige nu? Det er Rebecca. Når man er godt forberedt, så har Sepp det rigtig godt. Ja. Jeg var jo sindssygt godt forberedt. Vi havde fået at vide, at der ikke var nogen regler. Så jeg tænkte, ved du hvad, jeg kan lige så godt bare tage en masse med. Så jeg havde madras med, en lækker hovedpude. Altså jeg havde det hele med. Jeg havde endda gaffatape med, for jeg tænkte, så kunne jeg gaffatape min hånd til bilen. Men selvfølgelig måtte man ikke bruge nogen ting. Så når de trullede med hornet, så gjorde det sygt ondt i ørerne, og man fik også et lidt stort chok. Jeg havde prøvet at være lidt taktisk i forhold til, hvor jeg ville lægge min hånd. Så jeg havde kigget godt på bilen, og så havde jeg fundet ud af, at allerforrest på bilen, der var der sådan et lille flat område, hvor jeg ligesom kunne lægge min hånd og min arm. Og så tror jeg også, det var en fordel at sidde så meget ned som muligt. Så det var lidt min taktik. Det skal jo også topping. Bilen den blev også så klam, fordi vores fedtfingre, og det var bare så varmt derinde, så ens hænder de glider rundt på bilen. Så det bilen blev bare så ulækker til sidst med alle de her fedtede fingre. Måske vi har spottet en, der ryger ud nu. Ej, jeg kan ikke kigge på mig. Det er den første røg ud. Kan du huske, at du har noget? Bare rolig, det har du heller ikke, for det har de sidemarker herovre. Det er fuldstændig sindssygt at se igen, det her. Det er fuldstændig sindssygt. Åh, hvorfor jeg får det helt dårligt. Jeg får det helt varmt. Kunne du tænke på, hvis man kun har fået en mysle bare? Ej, det ville være ærgerligt. Jeg har en kasse her, og der ligger nogle penge i, som I kan få lige nu. Men der er en udfordring. Er der en, der vil tage kassen? Jeg tager det gerne. Du får 5 løg. Jeg havde været død. Hvis jeg skulle spise den der, så havde jeg været ude. Let go! No way, jeg havde klaret det der. Så jeg var bare sådan, jeg gider ikke sætte det. Jeg tager ikke den der. Sekunder. Let's go. Der er tykkes. Jo mindre, jo bedre. 3, en ting er, om 2, man klarer den her 1, chili og komme igennem. Men hele det system, amen, jeg ville få så ondt i maven, og jeg skulle bare bruge toilettet, hvis det var mig. Og man vidste jo ikke, om man ville få lov til at gå på toilettet, eller om, altså sådan, om man fik en spand eller et eller andet. Eller om man bare skulle holde sig. Ja. Oh, fuck, man. Han gjorde det så godt. Du får med. Er I klar til leg? Yeah! Ja! Fedt! Fordi den leg, vi leger nu, kommer vi ikke til at stoppe, før der er en af jer, der er røget ud. Vi bliver ved til en af jer røget nu. Nej. Det vi skal lave nu, det er Simon siger. Nej. Og nu skulle jeg jo op fra min lille position der, og det var også mega nøjeren at sådan skulle glide hånden op af bilen. Fordi, altså, den er ikke glat, når du glider hånden, så sådan i sådan nogle ryg, fordi den er så fedtet. Simon siger hop. Hop. Ej. Åh, det er så nøjeren. Gå langsomt i cirkel. Det var så svært det der med at gå rundt om bilen og holde på den på samme tid. For igen, ens hånd den glider bare ikke så nemt på den her bil, fordi den er så fedtet og så ulækker. Du kan godt træde tilbage. Så er du ude. Jeg sagde ikke, Simon siger træde tilbage. JK. Ja, det er JK. Tak for jer. Du var ikke ude. Det var ham, der var ude. Åh, ja, det havde jeg glemt. Han røg ud ved en fejl. Ej, hvor er det synd. Det var så synd, det her.
Vi går i seng nu. Skal vi skrue lyset lidt ned, før vi går? Det var faktisk noget af det allerværste ved at være i det her studie, fordi lamperne fra lyset, det var så kraftigt. Altså, jeg fik den vildeste hovedpine, og altså sådan ens øjne. Man kunne slet ikke holde ud at være derinde. Det begyndte også med at blive sindssygt koldt derinde, så man fik en hoodie til rådighed. Men problemet er jo, du kan ikke få den helt på. Din hånd sad fast på bilen, så jeg kunne kun have den sådan halvt på, og så hen over armen. Så jeg prøvede at tage det der ærme og sådan vikle rundt om armen, og altså det var faktisk sindssygt koldt. Og jeg sad jo på jorden, så der var også bare kulde op igennem. Men min plan var lidt her, at jeg ville prøve at sove lidt. Jeg er meget opmærksom, når jeg sover, så jeg ved, når jeg bevæger mig. Så jeg kunne faktisk godt stole på, at min hånd ville blive på bilen, mens jeg sov. Det var i hvert fald lidt et sats, men jeg stolede på mig selv. Du kommer ikke til at yeah. Han tog hånden af. Han kan ikke mere. Det var lidt en fælde, den der one chip challenge. Den senere hen ville komme og bide mig i røven, bogstaveligt talt, og jeg bare skulle skide lige efter. Der var konsekvenserne ved at spise chipsen. Han skulle på toilettet, og han kunne ikke holde sig. Godt, jeg ikke gjorde det. Og så kommer lumsøst 5 minutter efter for at give os en toiletpause. Altså det er så synd. Det var så synd for ham. De her toiletpauser, de fungerede sådan, at man ville få 5 minutter til at gå på toilettet. Men man ville ikke få at vide, hvornår tiden var gået. Så hvis man var gået over tid, så var man bare ude. Så de der toiletpauser, det var bare at løbe afsted. Altså jeg tror, max jeg brugte 2 minutter hver gang. Ja, slipper den her ballon, og den er på jorden. Så må ikke sige en lyd i 30 minutter. De er så skøre, men jeg havde bare den sygeste hovedpine i forvejen, så de her skingre, horne og lyde. Åh, jeg var bare ved at dø. Klokken 2 i nat, der slipper du bilen. Ham der Mikkel, det var jo ham, der ikke havde sovet i 3 dage. Hvilket også bare er så dumt. Men han slap bare med hånden flere gange i løbet af natten. Så han sådan tog den af og kiggede på sin hånd og på igen, og vi andre, vi var bare sådan... Han er sluppet, og vi var bare sådan, okay, shit. Men vi ville ikke sige noget, for vi ville se, om han selv vidste, eller vi prøvede sådan at lave fakta til dem, der holdt øje, og var sådan lidt, altså han er sluppet. Men de tænkte også, det var sjovere bare lige at lade ham være, og se, om han ville indrømme det, eller om han overhovedet vidste. Jeg tror godt, han vidste. Han kiggede på sin hånd, og sådan tog den på. Det vil sige, for over 6 timer siden, der slap du bilen. Så du er ude. Han stod der i 6 timer ekstra. Det er jo fuldstændig sindssygt. I så du selv, du slap? Nej, det gør jeg ikke. Overhovedet? Jeg har ikke lagt mærke til. Jeg er sgu lidt træt af, at der er så stille her, så tiden er der gået. Vi må gerne snakke igen. Hvad, Rebecca, hvad sker der her? Hvorfor? Altså, skal du ikke have den ordentligt på? Det må jeg jo ikke. Vent, jeg vil godt hjælpe dig. Nej! Kom nu. Nej! Det var igen det med trøjen. Jeg kunne ikke få den helt på. Vi andre, vi var jo sådan, når andre faldt i søvn, så hæppede vi jo lidt på, sådan håbede, de ville falde af, ikke? Fordi så var der jo større chance for, at vi selv ville vinde. Det var ret sjovt. Vi snakkede også om i starten, hvem vi troede ville ryge ud først. Og der var faktisk sindssygt mange, der stemte på mig. Jeg tror ikke, de ved, hvem de var op imod. Men så igen, så var det faktisk bare godt, at de så mig som værende sådan lidt svag. Så troede de ikke, at jeg ville være en konkurrent. Må tage hånden af. Ja. Sæt. Du slap bilen, ja. Ej, og det er så sindssygt, fordi man står der så lang tid, så man glemmer det. Men det er sådan noget tilfældigt noget, hvor man bare lige skal rette på håret, eller fjerne et eller andet, eller gribe ud efter et eller andet, eller rette på trøjen. Åh, det er så nøjeren. Så er der frokost! Yeah! Så vi fik jo noget frokost, men igen, jeg ville ikke spise det hele, fordi man vidste ikke, hvornår man får de her toiletbesøg. Så kun lige så det mættede nok, så jeg ikke skulle alt muligt ekstra. Mange kommer til at slippe den her runde, for vi kommer til at udsætte rigtig mange af dem for deres allerstørste frygt. Det her, det var det værste. Det var det absolut værste. Jeg var død. Altså, jeg forstår så ikke, hvordan jeg klarede det her. Jeg forstår det ikke. Så er vi i gang. Det er en blodpyton. Videre. Det kan den meget nemt, og specielt hvis man ikke har vasket hænder. Vi skal kigge på dyret. Han har 400 tænder i munden. Bare blive ved med at tænke, okay, de vil ikke udsætte os for noget farligt. De er ikke farlige, Rebecca. Det var bare det, jeg blev ved med at fortælle mig selv. Starter vi lige? Nej. De store melorm er faktisk rimelig effektive. For hvis de begynder at vinde nedad, så bider de jo selvfølgelig at prøve at grave sig ned igennem hånden, ikke? Ja, det er vildt, Rebecca. Også i nakken.
har vi skruer helt op. Det var det mest klamme. De tog en håndfuld, og så puttede de bare ned i vores trøjer. Så de der melorme, de var bare sådan ned af vores ryg, og jeg kunne bare mærke, det kravlede rundt, og det var så ulækkert, og man kunne bare ikke gøre noget. Jeg kan slet ikke have det. Nej, jeg slipper. Jeg slipper i stedet for. Du slipper. Det er i orden. Jeg tænker, hvis jeg fik den der i nakken, så tror jeg, vi besvimer. Det jeg tænker, vi gør, er, at I skal smage lidt på sagerne. Det er noget med at bide den, før den bider dig. Hvad er det her? Fuck, den syge hunden her. Åh, hvad? De ville have, at vi skulle spise den. Vi skulle spise den her melorm. Jamen, jeg... Nej, Sepp. Okay. Der er en ude. Ja. Jeg har altså en nakke. Ej, jeg ser lige her ud af nakken, og det er bare nu. Hvor mange fik vi? 2 eller 3. Jeg kan mærke. Jeg har 5 i nakken. Jeg gider ikke, hvor mange jeg har. Er du ude? Kæft, hvor mange fjerner hånden. Fjerner du hånden? Ja. Det bliver meget værre. Jeg troede slet ikke, de var klar over, at der ville være så mange, der røg ud på den her. Vi kunne ikke finde dem, der var på vej ned i røven på mig. Det bliver værre. Det er ikke bare noget, jeg siger. Jeg ved ikke, om jeg skal skade den her eller hvad. Vi skal lige have tjek på hende. Du bad selv om tjek. Og du ude. Du slap. Så er den sidste pige tilbage. Det betyder, at der allerede kun er 4 tilbage. Og for satan, den bider det nu. Har du tænkt dig at skrive i din Tinder-bio, du tabte til et krybdyr? Ja, til en melorm. Nu skal vi smage på de her melorm, og jeg skal vise jer, hvordan man gør. De her kæber, som I kan se deroppe ved hovedet, det er dem, der godt kan bide, og det er ikke rart at blive bidt i tungen. Så det vi gør, det er, at I holder den, pacificerer den, så den ikke kan bevæge sig, og så bider I hovedet af, så spytter det ud. Og så kan I trykke der, det er lidt af dens afføring og dens indvold. Og så tisser den som regel, når man bider hovedet af den. Det minder mig om min barndom. Lort og tis. Ja. Fuck, hvor smager det klart. Og så bare slut. Fy for helvede. I er slet ikke klar over, hvor ulækkert det her det smagte. Den der melorm, den lever af at spise afføring. Og jeg kan fortælle dig, det smagte kun af afføring. Nu går vi videre. Hvad er det for dyr? Ja, ved I hvad den her spiser? Melorm. Det er den bedste kakalak. Så hvis I dufter lidt. Ej, jeg hader det. Ej, hvor jeg hader det. Den der kakalak, altså de viser den lige hurtigt. Men de lagde den jo på vores hånd. Han prøvede sådan at irritere den der kakalak, så han sådan trykkede på den. Så den der kakalak, den bød mig flere steder på hænderne. Den der væsen. Det lød så voldsomt. Det var så slemt, især derinde. I må helst ikke ånde på dem, fordi de har brandhår. Tænderne er 1,5 cm lange, og den er giftig. Der hvor du ser de der to ting, det er der, den har deres tænder. Vi vil have, I kigger på. Den her edderkop, den havde sådan nogle brandhår. Så efter den havde kravlet rundt på min hånd, så sad mange af de der brandhår fast i mine fingre. Jamen, åh. Nu har jeg jo prøvet at lave nogle smagsprøver. Jeg har 4 af dem med. Skal vi spise dem? Ja. I forbind for øjnene nu. Jeg henter de 4, jeg piller kæberne af inden, og så får I dem serveret. Det er fucking klamt. Hvad er det? Det er, hvis jeg spiser et fuglederkop, den er vildt. Man faktisk fik de bare et æble pakket ind i papir. 3, 2. Jeg var 95% sikker på, at jeg skulle til at spise den her fuglederkop. Jeg var så klar på bare sådan at få den ind i munden og bare tyk. Jeg var så lykkelig over, at det bare var et æble pakket af noget papir. Men jeg har omstillet min hjerne til, at nu gør jeg det bare. Oh my god. Ej, du er så glad, man. Han bed mig i fingeren. Hvorfor har bedet af? Nej, det her det er en edderkop, ja. Med papir på. Nej, hvor spurgt du. Kan vi spurgt ud? Han er så lettet over, at det bare var et æble, at han tager begge sine hænder for at fjerne bindet. Ej, hvor er det synd. Det var så synd for ham. Jeg havde virkelig troet, at han var en af dem, der godt kunne have vundet det her. Du slap på et æble, mate. Er det ikke, jeg slap? Ja. Jeg slugte det. Selvfølgelig får jeg ikke til at æde en fugleedderkop. Jeg var i top 3! Nu er der kun 3 deltagere tilbage. Og vi har tænkt os at gøre det lidt spændende ved faktisk at forkæle dem for at være kommet så langt. Vi bliver tildelt en person hver, og så skal vi simpelthen bare gøre det så nemt som muligt for dem og se, hvem der kan holde længst ud. Og så gør vi det ellers rigtig behageligt, fordi nu kun 3 deltagere der er tilbage. Det var så dejligt. Her kunne jeg endelig udnytte de ting, jeg selv havde taget med, som min lækre madrasse, min hovedpude. 4 laks nigiri. Ja, min sushi-bestilling, den er meget speciel. Jeg kan rigtig godt lide laks og sushi. En rulle usumak. Ja. Og spørg Kasper, selvfølgelig. Han bestiller alt. Jeg vil gerne have blandt selv slik. Du skal heller ikke snydes. Yay! Så, du får selvfølgelig dit vand, som du bad om.
Sushi. Lidt af hvert. Bland selv slik. Ej, så godt ud. Bon appetit. Thank you, hvor er du sød. De har dækket så fint op med stearinlys og hvid dug. Ej, men de gjorde det virkelig luksus for os. Det er skide gode, ja. Det er jo fandme god. Kasper, du sutter på mine fingre. Spørg Kasper fik Sepp til at fodre ham, om det var det bedste. Jeg synes, det var så sjovt. Han var så sjovt. Velkommen til Project Films. Vi skal se Sinister. Ej. Ligger meget. Det er godt, jeg godt kan lide gyserfilm. Men jeg er typen, der får nemt choks. Så jeg var nervøs for, om jeg ville lave et eller andet spjæt. På Barbie-film. Vi har det. Det var faktisk ikke så uhyggelig film. Jeg ved, på et tidspunkt lægger jeg mærke til, at Sepp og Alexander, de forsvinder sådan ud i baglokalet, eller sådan om bag et eller andet. Og så kom de bare ikke tilbage. Det var jeg meget opmærksom på, at der skete et eller andet mærkeligt der. Så nøjeren. Jeg fatter ikke, hvordan han ikke fjernede hånden der. Åh, havde det været meget. Jeg tror faktisk, jeg havde sluppet. Det var et godt sted, jeg havde placeret mig. Jeg sad et rigtig godt sted, hvor de havde svært at komme til. Oh my fucking fuck. Det, der kommer til at ske nu, det er, at I kommer til at miste alle jeres goder. Ej, de vidste ikke, at de også prøvede at forskrække Kasper. Der kom Sepp ind i sådan en helt sort dragt. Og også bare, hvor vild nøjeren. Man kunne ikke have det hele med. Men, der er en lille ting. I skal alle sammen holde på taget. Ja, så fjernede de alt hyggen, de fjernede vores madrasser, vores slik, og så skulle vi op og holde på taget. Er I klar til en lille udfordring? I skal kigge på mig, og I må ikke sige noget, for jeg siger nu. Lukas, da vi spurgte dig tidligere, hvis der var en ting, du rigtig gerne ville have, snakker om en seng. Den næste time, der får du lov til at få en sofa, så du kan ikke noget at sætte hånden på og slappe af. Kasper, jeg har spurgt dig 4 gange. Du vil ikke savne noget. Du vil ikke have noget, så du får heller ikke noget. Åh, så dumt, Kasper. Rebecca. Det var lidt svært med dig, faktisk. Du har savnet noget. I må faktisk gerne alle sammen vende jer om, og så må I gerne snakke igen. Jeg havde ikke opfattet, at man godt måtte snakke igen, så I tog ikke 10 år. Han havde fløjet hele vejen fra København til Aarhus, så sødt midt om natten. Du kan snakke. Du kan snakke. Ja. Jeg forstår ikke, om jeg måtte snakke. Jeg har ikke. I skal bare lade, som jeg ikke er her. Nej, det vil jeg gøre alt, jeg kan. Du er seriøst den bedste overraskelse overhovedet. Jeg havde slet ikke forventet det. Jeg havde slet ikke regnet med det. På det her tidspunkt er man så presset. Altså sådan, man har ikke såret, og hele ens krop er øm, og mit hoved gjorde ondt, og det var virkelig godt. Det næste, der sker, det var noget af det hårdeste. Udover selvfølgelig alle insekterne og dyrene. Sætter nu. Og så skal jeg op og holde på taget. De klipper det her, som om at tiden er gået sådan her. Men vi har seriøst stået der hele natten. Det var så vanvittigt hårdt. Og jeg prøvede at placere min ene hånd oven på den anden hånd, for ligesom at prøve at gøre det mere sikkert. Og jeg var så træt hele natten. Jeg sad sådan her. Drengene, de sagde på et tidspunkt, at det lignede, at jeg var i en trance, fordi jeg sad sådan her. Jeg kender ikke det, man sidder i en bil, og man falder i søvn, og så får man det der chok. Det var bare det, jeg fik om og om og om igen. Man begynder også med at hallucinere. Altså, Kasper begyndte med at se ting, jeg begyndte med at se ting, alle begyndte med at se ting nærmest. Ej. Men så ser jeg det her. Så kigger jeg på Kasper, og så pludselig står han og leger lidt på bilen med fingrene. Og jeg er sådan, hold da op, det er godt nok modigt, især når man er så træt. Og så klør han sig bare lige bag øret. Nej. Og jeg tror ikke engang, han selv er klar over det. På en tredje plads gik man ikke tomhændet derfra. Spørg Kasper fik nemlig 10.000 kroner. Jeg tror, jeg røg ud nu. Det var så sindssygt, og så synd for ham. Man er bare ikke sig selv mere. Altså, man har ikke såret, og ens tilstand, den er helt væk. Det er så vildt. Det her, det var så psykisk hårdt.
Og nu er vi klar til finalerunden. Men jeg er i top 2. Jeg er i top 2. Hvem havde troet det? Der var ingen af de andre, der troede det. Og vi vil gerne tilbyde, hvis man går ud nu, 25.000. Er der en af jer, der vil tage 25.000 for at gå ud? Det er en Tesla. Du kan vinde en Tesla til en værdi af 250, så går man ikke fra med 25. Det gør man bare ikke. Det gør man bare ikke. No way. Ingen af jer. I begge siger nej. Fedt! I skal stille og roligt rejse op. Jeg vil gerne have, I begge to, I går om på hver jeres side af bilen ved hver fordør. Og sådan her bliver vi, indtil der er en af jer, der ryger. På det her tidspunkt, der handlede det bare om at glemme smerten. Og jeg havde sådan en mantra. Jeg sådan blev ved med at sige til mig selv sådan... Ej, hvad var det, jeg sagde? Manifester, at du vinder. Manifester, at du vinder. Så jeg prøvede virkelig bare at ignorere smerten på det her tidspunkt. Og virkelig bare ikke give op. Altså sådan, jeg vil ikke give op. Hvis der er noget, jeg er god til, så er det udholdenhedskonkurrencer. Og det vidste jeg også godt. Og det fede er, I kan overhovedet ikke se hinanden. Ja, det bliver til den sidste har fingeren på. Held og lykke. Det sygeste var, at man ikke kunne se hinanden, så jeg vidste ikke, hvordan han havde det. Og ens tidsfornemmelse, det var også fuldstændig væk, så man havde ingen idé om, hvor lang tid man egentlig sad med fingeren på bilen. Det var for sindssygt. Og man var så træt. De klipper det ret hurtigt. Der er en del ting, de tager ud, fordi jeg prøvede også at køre lidt på hans psyke. Så jeg havde også sagt til ham sådan, det her det er perfekt sidste konkurrence for mig, fordi jeg elsker udholdenhedskonkurrencer. Jeg er sindssygt god, og det her det er easy peasy. Jeg holder nemt et par timer. Altså jeg prøvede virkelig at køre, og senere fortalte han mig, at det virkede sygt godt. Han var lige ved at bare give op. Jeg skulle bare blive ved med at køre på den der. Eller, 2 timer har vi holdt den indtil videre. 2 timer! På det her tidspunkt føles det som om, at der var gået måske en halv time, og der er gået 2 timer. Jeg kiggede sådan rundt på de andre, der sad i lokalet, og de kiggede aldrig rigtig hen på mig, de kiggede altid hen på ham. Og jeg var sådan, hvad betyder det? Og de har så sagt til mig senere hen, han har siddet sådan her og været ved at falde i søvn flere gange, og hans fingre har været så tæt på at glide af. Så det var derfor, de holdt så meget øje med ham, fordi de tænkte, lige om lidt rører han ud. Så de var næsten sikre på, at jeg ville vinde det her. Hej. Men så gled min finger. Min finger, den gled. Min finger, den havde været i spænd i så lang tid, at for det første kunne jeg ikke mærke min finger mere. Den var så svedig også, så den gled bare af. Det var sådan noget. Det betyder, at vi har fundet en vinder. Vi har fundet en fucking vinder. Ej, jeg var så tæt på. Jeg var så tæt på. Jeg var så tæt på. Altså, vi har holdt den næsten 3 timer. Det er jo fuldstændig absurd. Prøv du at holde armen ud, stræk dig arm i 3 timer. Altså, hår. Det betyder jo desværre også, vi har en taber. Det er både en lettelse over, at man er færdig, og selvfølgelig ærgelsen over, at man var så tæt på. En glå. Men Rebecca, du går ikke tom hen herfra. Du går op frem med 20.000 kroner. Og det var så en rigtig dejlig overraskelse, at jeg faktisk vandt en lille smule alligevel. Det anede jeg ikke noget om, at der var en anden plads pris. Tak, hvor er det sjovt. Yep. Det var bare så følsomt til sidst, altså jeg kunne slet ikke stoppe med at græde. Der var bare så meget opbygning, og det var bare så pisse hårdt, og jeg kom på den anden pladsen. Det er jeg altså også ret stolt over. Sindssygt. Der er selvfølgelig rigtig mange ting, I ikke ser, men det er også klart, fordi videoen, det er jo begrænset, hvor langt den kan være. Jeg tror ikke, jeg vil gøre det igen. Puh, jeg tror faktisk, jeg har nogle klip. Jeg har lige fundet nogle af de videoer, jeg filmede, efter jeg var med i Tesla-videoen, så lad os lige prøve at se det. Selvom det kun var 2 dage, så føles det som om, at man sad der i altså en uge, 2 uger. Det er som om, man var i en helt anden verden på en eller anden måde. Man havde ingen tidsfornemmelse. For eksempel om natten. Nu må klokken være 5, og så sådan, det giver nogle timer. Og måske klokken først 5 nu. Altså fordi tid, det var bare, det var det mærkeligste derinde. Det var det mærkeligste, det var det sygeste. Jeg tror også, det var derfor, vi kunne holde... min arm. Ej, min skulder. Jeg tror, det var derfor, vi næsten kunne holde armen i 3 timer, fordi efter den første time er gået, jeg troede seriøst kun, der var gået sådan 20 minutter eller et eller andet. Og jeg har stået op i sådan 8 timer og ikke kunne sove, og
Jamen, alt der er sket, det er bare så vildt. Jeg har virkelig presset grænser i den her video og gjort ting, jeg aldrig troede, jeg ville gøre, eller troede, jeg ville kunne gøre. Altså, jeg vil aldrig nogensinde tro, jeg ville kunne holde armen sådan her i 3 timer. Jeg er bare klam æderkopper, der er kravlet på min hånd også. Bidt mig, jeg ved ikke, om man kan se det. Jeg har sådan nogle bidemærker her, og efter æderkoppen havde kravlet på mig, så dens hår, det er ligesom, den har stukket mig på en måde, så jeg havde sådan nogle små hår, der bare brændte, og da jeg prøvede at hive dem ud, så næv de. Det med kakelakken, det var nok det klammeste insekt, tror jeg. Det var en af grænserne. Dens klør, de var så skarpe på en eller anden måde, sådan, man kunne virkelig mærke, den bare kravlede. Og dens væs, det var så uhyggeligt. Da jeg bed hovedet af ormen, så tissede den jo. Tissen, den fløj sådan her, og jeg skulle bare have den ind i munden og bare tyk og så synke. Ad, hvor var det ulækkert. Ej, det var så ulækkert. Da jeg troede, vi skulle spise den der fugleedderkop, altså jeg var overbevist. Der var en lille bitte mistro til, at det måske ikke var en fugleedderkop, vi skulle spise, siden vi skulle have bindt for øjnene. For jeg var sådan lidt, jeg synes, det ville jo være værre at skulle se, altså sådan fysisk se edderkoppen og spise den selv sådan her, end at de putter den ind i vores mund. Men hvad var det sværeste? Hvad var det hårdeste? Det var jo selvfølgelig sindssygt koldt, og det gjorde ondt at sidde på jorden, og jorden var sindssygt kold. Så da jeg senere fik det koldt, og ville have hoodien på, så blev det jo kun halvt, fordi at armen, den sad jo på bilen, den kunne jeg jo ikke få på. Så det var pisseirriterende hele tiden bare at have den der hængende, for hele armen var så kold. Men man kan selvfølgelig sige, at det var også lidt en fordel nogle gange, fordi for eksempel da jeg lå og prøvede at sove lidt, så nogle gange, når jeg vågnede, så var jeg sådan lidt, hvad er det nu for en hånd, der skal være på bilen? Så da jeg bevægede den ene arm, så var jeg sådan lidt, nu håber jeg, at jeg bevæger den rigtige arm. Men ja, så jeg kunne hele tiden huske, okay, det er den arm uden hoodie på. Også hende, jeg lå med foran bilen. Vi prøvede at varme hinanden lidt, så prøvede jeg at ligge i store ske med hende. Bare min ben fik en lille smule varme, det hjalp sygt meget. Den værste smerte, det var 100% min lænd. Ej, hvor havde jeg ondt i lænden. Gjorde så ondt, fordi jeg sad jo ned på dumme måder, lå ned på dumme måder, og det var heller ikke rart at ligge på et iskoldt, hårdt gulv. Men også den sidste nat, da vi stod op i sådan 8 timer, man følte også, man så syner. Altså, jeg begyndte med at se de mærkeligste ting. Følte jeg så mærkelige sådan ting, der fløj rundt, og ting, der skete, og jeg ville næsten ønske, at de havde sådan kommet og interviewet os i løbet af natten, fordi nu kan jeg ikke huske, hvad det var, jeg så. Jeg så bare så mange mærkelige ting, og nogle gange så følte jeg også, når jeg holdt bilen, at det var som om min hånd svedede over bilen eller et eller andet, eller min hånd blev en del af bilen, sådan om den faldt ned i bilen. Om ens hjerne, mentalt var det så mærkeligt og så hårdt. Og hele dagen i går spiste jeg jo stort set ikke noget mad. Vi fik jo ikke noget morgenmad. Jeg var næsten ikke ked af det over selve Teslaen, at jeg ikke vandt den. Man var bare så sindssygt følsom, fordi alt det, hvad man har gået igennem. Så på en måde var det også en lettelse, at nu var det slut, men det var selvfølgelig også en kæmpe sorg over, at jeg ikke havde vundet. For jeg ville bare så gerne mentalt vinde. Da jeg sad der, jeg prøvede bare at sige en masse motiverende ting til mig selv. Så jeg var sådan, jeg manifesterer, jeg vinder. Jeg manifesterer, jeg vinder. Og så prøvede jeg at lave en masse scenarier sådan op i mit hoved af, hvordan jeg ville fortælle mine forældre det, og mine søskende det, og Victor det. Sådan, så når jeg vinder, så vil jeg gå hen og sige det her, og hvad vil jeg bruge pengene på. Så jeg prøvede bare at tænke en masse sådan gode tanker og virkelig manifestere, at nu vinder jeg. Jeg sagde manifestere, at jeg vinder så mange gange, at jeg sagde det helt mærkeligt sidst. Jeg tror ikke, jeg kunne huske, hvordan man udtalte det. Så det sådan, manifestere. Til sidst var jeg sådan, hvad er det nu, det hedder? Hvad er det, jeg prøver at sige? Jeg vil bare gerne vinde for at bevise over for mig selv, hvor sej jeg er, hvor sej jeg kan være. Og det var bare sådan, at jeg virkelig gerne have den der sejr og føle, at nu vinder jeg. Sindssyg oplevelse. Sindssyg oplevelse. Altså, jeg er så taknemmelig for Prodigy, at jeg får lov til at være med i nogle af deres videoer. Og de er så søde alle sammen. Men tak fordi I har set med i min lille reaktionsvideo. Jeg håber, I synes, den var god. Og husk selvfølgelig også at gå hen og se hele videoen på Prodigys kanal. Hej hej!